Sygeplejerskerne vil komme til at møde nogle sygeplejefaglige instrukser, der er evidensbaseret. Det er faktisk første gang, at man kan præsentere det i Danmark. Der er nationale kliniske retningslinjer, der er evidensbaseret. Men her vil de for første gang møde nogle sygeplejefaglige instrukser, der kan bruges i kommunalt regi, som er evidensbaseret. Kom til Videnscaféen, fordi at der vil vi jo diskutere, hvordan at vi i Videnscenter for Sårheling arbejder rent praktisk og ganske almindeligt med en klinisk retningslinje, sådan helt hverdagsagtigt. Som afdelende sygeplejerske, så er det jo meget vigtigt, at du nogle gange er med til, når der bliver lavet en klinisk retningslinje. Men den allervigtigste opgave, det er jo selvfølgelig at facilitere, at man kan få implementeret den kliniske retningslinje i sin afdeling på en måde, som betyder noget for sygeplejerskerne, og så de tager ejerskab af det, som er udviklet. Jeg synes, sygeplejerskerne skal komme og høre om kliniske retningslinjer, fordi at man får en viden om, hvor man kan finde evidensbaseret viden, hvor man kan finde nogle retningslinjer, som skaber noget ensartet faglig kvalitet. Sygeplejerskerne i kommunerne skal komme til den her videnscafé, fordi at det har stået lidt stille i kommuneregi i forhold til den faglige udvikling, og fordi at vi får flere og flere komplekse patienter. Sygeplejerskerne skal interessere sig for kliniske retningslinjer, fordi de jo er nationale, men helt lokalt, så kan vi lave dem om, så de også bliver evidensbaseret. Og det skal de interessere sig for at vi får en faglig kvalitet, som er i top.